Okay, for det første er der aldrig nogen, der har set et billede af mig fuldkommen nøgen. Historien bag det hele er nok, at jeg var en naiv pige, der endeligt ønskede anerkendelse og opmærksomhed. Jeg har aldrig fået den opmærksomhed, man skal have. Jeg voksede op i et hjem uden kærlighed, og det gør jeg nok stadig. Jeg har bare vendet mig til det gennem årene, tror jeg. Hvis man vender sig nok til alt lortet, er det lige pludselig ikke så lort mere en dag. Jeg fik den anerkendelse og den opmærksomhed, jeg søgte. Jeg var dog uvidende om, at det hele ville ende med, at mænd på 40 år, mænd fra Grækenland, og de drenge, jeg holdt allermest af, ville bruge billederne imod mig og dele dem med hinanden, som var jeg et spillekort. Med tiden var det ikke sjovt at dele billederne privat længere. Umodne og krænkende folk startede Instagram-sider, hvor de med glæde delte mine private billeder. Jeg levede i 2 måneder, hvor jeg hverken kunne være hjemme, i byen eller i skolen, uden at blive nedstirret, kaldt billig, ulækker, luder, grim, tyk og klam. You name it. Jeg røg ned i et mørkt hul, som jeg den dag i dag stadig prøver at kæmpe mig op af. Til sidst ringede min mor til en af hendes venner, som er politibetjent. Han kom hjem til os, og i de 2 måneder inden vi kontaktede politiet, havde jeg sammen med lærerne og inspektøren på min skole samlet en masse beviser sammen. Vi viste dem til politiet, og han sagde, at dem på 15 år over kunne komme i retten, og dem under 15 kunne betale en kæmpe bøde for deres gerninger. Jeg valgte at være den større person i den her situation. Jeg vil vise andre, at bare fordi de krænker mig, udstiller mig og nedgør mig, kan jeg stadig være et bedre menneske end dem. For det ved jeg inderst inden jeg er. Jeg valgte ikke at anmelde nogen. Alle er kun mennesker. Alle laver fejl. Men før man selv har prøvet det, tror jeg ikke, der er et eneste menneske på denne jord, der vil kunne sætte sig ind i, hvor psykisk hård hele den her oplevelse har været. Mine billeder blev lagt op på Facebook, som resulterede i, at mine kusiner og fætre blokerede mig, da de følte sig pinlige. Jeg har lært af mine fejl, og jeg har lært, at man kun kan stole på sig selv. Jeg har tilgivet de fleste. Dem, som har undskyldt, og dem, som jeg ved har oprigtig dårlig smag i munden. Nogle mennesker har stadig mod til at nævne mine billeder en gang imellem, men de fleste skammer sig vist over at have gjort nogle ting, som de aldrig ønsker skal ske for deres egne døtre, de måske får i fremtiden. Det er ikke alle, der ønsker en det bedste. Og dem, der ikke ønsker en det bedste, vil med glæde gå den lange vej og sørge for, at det bedste er det sidste, du får. Til alle de piger, det er sket for, så håber jeg, at I er kommet videre. I lavede en fejl ved at sende billederne, men dem, som delte billederne, lavede en endnu større fejl end jer. Jeg tror, alle dem, der har sendt private billeder til mennesker, de stolede på, har lært en masse. Og bedre sent end aldrig. Er det ikke det, man siger? Another day, another life passes by just like mine. It's not